Ja, der er mere guld derovre. Var det det, du snakkede om før? Ja. Okay, ja, så er det fint. Okay, jeg tror også godt, vi alle godt kan se, hvem der er, der vinder nu. Hvis jeg ikke dør. Ja. Hvorfor, når... Ja, det er ligesom kun os to, der er tilbage, og så Sakken. Og hvis vi begge to går mod ham, så tror jeg ikke, at han godt kan vinde. Ja, jeg tror, vi har en god chance. Jeg skal lige gøre sådan her. Wow, jeg glæder mig til at se deres videoer. Det skal nok blive godt. Ja. Var det dig, der skød efter mig? Du skød ikke efter mig. LOL. Hvad sker der? What? Jeg tager ikke damage? Hvad? Så, den... What? Det var en fuser. Den er nok glitchet. Det er nok det. Skal vi spørge ham, om han er klar på en meter? Så der vi bare kan dræbe ham der. Hvad? Okay, så skal jeg bare op. Jeg skal bare gå over og dræbe dem. Eller skal vi lige prøve at få et golden apple først? Ja, hvorfor ikke lige et lille apple måske til mig? Ja. Så når jeg mistet lidt good på health. Ja, det er ikke jo. Så har vi jo også nok tid til at finde det der golden apple. og så også få startet noget af det der guld der, hvis vi Ja. Vil du ud og kigge på efter træer, så steger jeg guld og holder øje, eller? Ja, jeg skal nok gå ud. Det er jo bedst, at du bare bliver holdt i sikkerhed nu, når det er dig med mest health. Ja. Så giv mig lige guldet. Ja, 16 stykker. Har du noget kul? Ja, 13 stykker. Okay. Og det er dag! Nice. Og der er en masse træer lige herovre. Ja. Har du en... Jeg har ikke set. Har du iron? Nej. Så kom her. Vi skal ikke bruge cobblestone og gravel her. Så meget. Se om du kan finde 3 æbler eller sådan noget, så mange æbler som muligt. Ja. Og hvis du ser ham, så kommer jeg fra ham. Men jeg tror, du dræber ham inden, hvis det er, du ser ham. Ja, det er nemlig det. Altså, det er birchwood og normalt træ, så jeg godt kan droppe æbler, ikke også? Jeg tror ikke birchwood. Okay. Vi kan se på det. Ja, det. Så er det lige 14 stykker, så mangler vi bare lige... Vi kan lave 4 æbler, tror jeg. Nej, vi mangler lige lidt. Vi kan lave 4.
Og vi er på nøjagtig samme health, det er fint nok. Men nu slagter jeg bare de her træer, for jeg bare kan. Eller jeg kunne gå over og hugge nogle andre træer ned. Jeg laver lige en iron pickaxe med ud og hjælper. Nej, jeg tror lige, jeg venter til det, der er smeltet 4 stykker guld mere, fordi så kan jeg komme ud. Jeg venter bare til, at der falder det æble ned lige nu. Okay. Mens jeg slagter flere træer. Jamen, så er jeg glad for, at jeg ikke blev forvirret over, at jeg ikke havde mit texture pack på længere. Hvad? Jeg er glad for, at jeg ikke blev forvirret over, at jeg ikke havde mit texture pack på længere. Er den ikke rimelig underlig, din texture pack? Jo, den er mega underlig. Der var det æble. Yes. Kommer du herhen så? Ja, jeg skal bare lige have noget der beef her. Sådan jeg godt kan løbe lidt. Ja. Så går jeg lige over og kigger efter flere. Jeg har et æble til dig, hvis der er. Okay. Må jeg gerne få det? Hvor er du henne? Ja. Oh ja. Jeg tror faktisk, at jeg ville have haft en bedre fordel, hvis det var, han ikke havde ventet de der 10 minutter, fordi nu når vi at få et æble og sådan noget. Jeg tror, at det er grunden til, at vi ligger så godt, som vi gør nu, ikke? Mm. Det er på grund af det der jungle-tempel til at starte med. Ja, det er nok det. Et godt startspor. Ja. Er der droppet flere æbler? Der er droppet mere saplingsmænd egentlig æbler. Nu går det ned. Nu bliver det nat. Stadig ingen æbler. Eller hvad? Der skal nok droppe en eller anden. På et eller andet sjovt tidspunkt vil der altid droppe et æble. Det er meget rart, hvis det er nu. Men det er godt lave sådan et system, hvor det mindst skulle droppe en per træ eller sådan noget. Ja, så er det lidt for nemt. Ja. Bare en god bedre chance for, at man godt kan få æbler måske. Tja. Who knows. Det gør det også lidt mere tricky. Lidt sjovere, hvis det er lidt udfordrende. Jeg tror, vi skal gå tilbage nu. Ellers så... Ja, det skal ikke så godt. Og bare lige hurtigt at tjekke den lille runde. Se om der er noget, der dropper. Hvor skal vi sige, vi vil mødes? Ja, så mødes vi ved 0 her. Okay, nu fjerner jeg simpelthen bare pladen for... Nu er jeg bare opsat på at få det æble. Og der. Så er vi god tid. Ja, der er det æble. Gud. Der er et. Vi mangler stadig et. Skal jeg holde øje med mobs?
Ja. Der er nemlig en hel del dernede, som vi måske skal gå ned til. Nej, lad os bare gå tilbage. Vi har nok til det et golden apple mere. Ja, og så har vi begge to vist op på 6 health, er vi ikke? Ja, du er oppe på 6,5. Er det dig, der skyder efter mig? Jeg kom bare til at lave fail shot. Bag dig! Ja. Bag dig! Det er du tæt på. Jeg har styr på det. Fuldt ud. Jeg kan bare se den bare snige sig ind på dig. Kommer du ind? Ja. Sådan der, så er vi vist good to go. Ja. Ja, vi har godt nok også været heldige med at finde guld egentlig bare i det hele taget. Der we got it. What? Okay. Okay, en video er åbenbart også nu, tror jeg næsten. Ja, det gør han. Han har lige spist golden apple. Jeg fylder lige op for en chest mere. Ja, så kan jeg også komme af med alt det her shit her. Fordi vi behøver overhovedet ingenting nu jo, fordi nu mødes vi alligevel. Og det der, det vil jeg gerne have igen. Ja, det er nok kun mega lidt, som jeg egentlig får brug for. Jeg ved ikke, fik jeg egentlig brug for den mushroom stuk? Nej. Sharpness hit, dunk dunk. Knockback, var egentlig overhovedet brug for 2 svær? Nej, det kommer an på, hvor meget der er tilbage for den, du har. Der er rimelig godt på den, som jeg har taget lige nu. Skal vi lige lave en chest med, så vi kan komme af med lidt mere? Jeg skal bare lige beholde den mushroom stuk her, tror jeg næsten. Hvorfor har du smidt din pile derinde? Ups! Det var fedt. Det er måske rimelig gode her. Jeg tænkte bare, at jeg bare skulle af med det hele, undtagen dit og dat. Og så havde jeg ikke lige på pile. Kul kan vi vel ikke godt bruge. Iron skal vi vel ikke bruge. Guld skal vi vel heller ikke bruge. Altså det her, der ikke er smukt. Det er ikke rigtig brugbart. Og jeg har ikke brug for det der eller det der. Så er jeg også lidt mere plads nede i min bar. Ja, det er det. Og du har dit TNT-pirat og alt det der. Ja, jeg er bare lidt... Jeg skal vel ikke bruge min axe mere. Nej, det skal du nok ikke. Det ville kun virke, hvis det var sådan en faction plugin til. Ja. Skal vi lige se, hvad det er vel stadig mørkt, er det? Okay. Okay. Er det mørkt? Ja. Det skal vi nok heller ikke lige lade åben, hvis der kommer en skelet. Sådan der, så ser det også godt ud. Det er det. Det var klaustrofobi. Sådan der. Whee! Og så har jeg åbnet cobblestone der. Eller andet skal jeg bruge det til. Og også det her stensvær, hvad skal jeg bruge det til? Hvorfor dropper jeg egentlig bare ned? Bare drop det ned til. Sådan der. Jeg behøver vel heller ikke sticks. Nej. Behøver vi overhovedet torches? Jeg har ikke nu. Ej, jeg kan bare bruge det til at lyse stedet op, hvis der er alt for meget ting. Ja. Mad. Har jeg noget mad? Ja, jeg har lidt mad. Må jeg tage lidt brød? Det tager jeg. Jeg tager bare nogle af mine carrots her. Nok det eneste, som jeg rigtig får brug for. Ja. Nå, så er det jo det. Ja, så skal vi bare vente. Alt den eneste, sådan, så synes det som, der går en egen golem derude. Langt bare mig, ja. Der går hvad rundt? Det lød bare ligesom, at der gik en egen kål derude, men så havde jeg ikke tænkt på den nye kål ting der. Du kunne også sætte en blok over dig, sådan at skeletons de ikke kan skyde dig.
Ej, det er sådan der. Lad os bare vente. Det er næsten lige før, man bare skulle have en juicebag og bare lave et ud til det der guld der, som vi har tilbage. Det var hvad? Yes. Guldsvær? Nej, du ved, guld, bare et ur i det hele taget, for vi skal jo bruge guld til andet. Ja, det kræver vist lige et stykke guld mere. Gør det det? Ja, det koster vist 8, gør det ikke? Nej, det koster 4. Nå, så jeg kan godt lave det ud, hvis det er. Det er bare sådan, at vi godt kan holde øje med tiden, når vi ikke helt behøver at åbne for at se det. Ja, bare gør det. Og så er det vist et redstone, var det ikke? Jo, men du skal lige smelte det. Okay. Ja, jeg har det her. Tjekker lige her. Okay, der er alligevel rimelig. Skal vi lige bruge det sidste stykke tid på at finde den der enchant, eller nej, det behøver vi vist ikke. Nej, jeg har 6 level, men der er ikke rigtig noget. Har du enchanting table? Nej. Heller ikke mig. Vi har nok glemt det sted. Ja, det må nok have været nede ved den der mine ting, der var det. Nej, Det er nok der, hvor vi det er den der lille grotte. Ja, der var Ja, vi fuck prøve det. på at få træet til at gro der. Ja, nå, det er også lige noget, vi skal ikke bruge det. Nej. Sådan der. Men der er nok en, der bliver glad, hvis han har fundet det. Hvis man ikke selv har haft det. Bang, ur. Jeg vil se. Ja. Ui. Jeg har aldrig lavet et ur i Minecraft, tror jeg. Jeg har så heller ikke lavet et ur i virkeligheden. Men... det fungerer. Hvis jeg slet ikke den der kode, der skulle hjem, faktisk også godt have sat den op, hvis det var. Nå, skeletter brænder. Ja, jeg vil sige nok. Pas på zombie. Ja, jeg er efter dig, så det bliver ikke noget problem. Okay, vi går mod 0-0. Klar? Jeg bliver bare efter dig. Skal vi lige prøve at tjekke, om der skulle være et æble, der er faldet? Det er nok despawnet, hvis det var. Så lad os bare komme afsted. Ja. 0, det er her. 0 her. Og så er det her. Vi skal lige være lidt opmærksom på. Ja, jeg følger bare efter dig, så kan jeg bare være klar i baggrunden til at slagte ham, hvis han tager dig. Check. Men det kommer nok ikke til at ske. Og måske. Jeg er rimelig dårlig til sådan noget. Jeg er ikke særlig god til PvP der. Nej. Det havde jeg altså regnet med. Nej, det er jeg sgu ikke. Nej. Vi kan sagtens tage ham anyways da. Ja, jeg løber bare lige lidt rundt. Så kan vi høre ham. Før han rammer os, måske. Ja, det er lige det. Ellers skal man også bare altid have en bunker, det ville være mega mærkeligt. Ja, det er også være sådan lidt, hvis det var, han kom derned. Ja, det kommer an på, om han er diamond armor. Mine er så meget. Jeg tror godt, han kunne finde på det. Okay. Jeg tror ikke, han er fuld diamond, men lidt diamond, måske. Ja, måske en chestplate eller så. Jeg kan se ham! Hvor? Dernede. Ja, det er faktisk. Skal vi bare begynde nu? Ja, vi går bare ned mod ham og prøver at dræbe ham. Der er ikke skyd på så lang afstand, det kan du ikke ramme. Det kan ikke ramme ham.
Jeg tvivler på, når jeg er uendelig pil, så... Okay, lad os se, hvor vi har ham. Han er sikkert klar til at slå dig ned. Det er han. Jeg kan se ham. Dækket, så her. Pokkers! Ja. Han bruger boost bag min taktikken. Jeg dræbte dig næsten. Okay. Det var fint nok. Ja, vi vandt. Der var lige lidt for meget spænding til sidst. Ja. Med på 1,5 HP. Jeg troede, jeg godt kunne tage, hvis han ikke er spænding med sin bue. Det kunne man også bare gøre. Nå, men tak for kampen. Jo. Skal vi bare gå ind i den samtale med dem, eller? Ja, det tror jeg. Okay. Så skifter vi bare, eller hvad? Skal vi ikke tilføje Saki? Jo, lad os bare gøre det. Det gør også. Nå, ja, det er vel egentlig det, tror jeg ikke. Jo. Skal vi bare slutte af her, eller hvad? Ja. Ja, det er vist alt for den gang altså. Vi ses i næste episode af Hvad nu lige derovre.